Hej YouTube, velkommen til den her video. Det er en af de første jeg laver. Og jeg spiller på en server lige nu, og I skal ikke tage det her ud. Jeg kan godt, altså det er, som I kan se, så kan jeg faktisk ikke bruge det. Jeg har fundet en faction, som jeg, så det gjorde med ondt. Jeg kan ikke smadre. Så jeg vil bare bygge en faction og hygge lidt herinde. Der er IP i beskrivelsen. Og tak for 30 subscribers, tror jeg det er. Ja, 30 subscribers. Det er rimelig vildt. Men det var bare lige for at sige, at der kommer noget gaming ud, og der kommer også noget let's plays ud, og der kommer alt muligt gøjl ud. Men det var det. Hej hej.